Halløj, folkens. Denne her. Ganske almindelig lille transformer. Har en primær side og en sekundær side. Og i dag kunne jeg godt tænke mig lige at vise jer, hvordan man kan lave en lille prank med sine kammerater. Eller lignende. Med sådan en lille simpel ting som den her. Jeg putter en lille smule, bitte smule strøm ind. I den ene, og i den anden, kommer der så 3000 volt, noget lignende i hvert fald, ud. Meget simpelt, meget simpelt. Og lidt uartigt måske, men det er så lidt. Det første, man skal gøre, det er at anskaffe sig en lille transformer af en eller anden sort. Det gør man ved at finde et eller andet, der indeholder en transformer. Det gør næsten alle radioer, gamle radioer, ting og sager, lyskæder, og jeg ved ikke, hvad de indeholder på en eller anden form. Sådan en her lignende. Så det første, man gør, det er selvfølgelig at anskaffe sig sådan en. Se sådan en her, for eksempel. Ganske almindelig transformer. Der går 230 volt ind, og ud af den her, der kommer der 9 volt. Så det første, man skal gøre, det er, at du finder sådan en her, for eksempel. Og den her, den tager man lige så stille fra hinanden. Sådan her. Ja, lige så stille og roligt. Tager den fra hinanden. Og ser, om vi kan få den ud. Kom så. Se. Den sad godt, den der. Men der var den. For penge. Så har vi sådan en her. En lille smule større, så en lille smule anderledes ud. Men det var ikke set, at det er fuldstændig det samme. 230 volt ind. 9 volt ud. Den her oppe. Det er den primære. Den hernede, det er den sekundære. Den primære går spændingen normalvis ind i. Altså fra den her, fra jeres væg, ind i den røde spole her. Og den sekundære er den lave, hvor det kommer ud af. Det vi så gør nu, det er, at vi finder en skævbider. Så snipper vi lige det her lille stik af her. Snip, snip. Og det samme med dem her. Snip, snip. And away you go. Sådan her. Sådan der, ikke? Så har vi en primær og en sekundær. Nu i stedet for at det kommer ind her og går ud her, så tager vi og isolerer selvfølgelig ledninger. Og så tager man et batteri, ganske almindeligt batteri, 1,5 volts batteri. Og så tager man og vender transformeren om, kan man sige. Sætter du 1,5 volt ind igennem den sekundære side. Sådan der. Og ud af den primære side, hvor strømmen normalvis går ind, kommer der et nasty lille chok. Få en til at holde ved dem der. Forlænge dem lidt. Få en til at tage ved dem der.
Og så gør de sådan der. Med den. Så skal du bare se. Kan vi se, hvor længe han holder fast? Kan lave en lille drikkekonkurrence ud af det. Ganske, ganske uskadeligt. Ganske uskadeligt. Det er faktisk ligesom de små lighter og kuglepinde og sådan nogle ting. I ved, man kan få, når man trykker på knappen der, til at kuglepinden kommer ud, så får man et lille gitter og lighter, når man trykker for, at den skal tænde sig. Fuldstændig det samme, det her. Man kan få dem, man skal holde i legetøjsbutikkerne og sådan noget, og så lige så stille og roligt øge i spændingen, og så kan man så se, hvor længe man kan holde ved, og så videre. Det samme kan man faktisk gøre med den her. Det er lidt det samme. Bare sæt 1,5 volt ind, hvor spændingen normalvis kommer ud fra, og så få en til at holde ved de der to. Så skal I bare se. Det eneste er, det er, I skal pulsere den omkring batteriet. Det skal pulseres, det vil sige, I kan ikke bare sætte den på her og så holde den for evigt. Det sker der ingenting ved. I skal pulsere den sådan her. Dik, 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 dik. Sådan der. Og så vil der hver gang komme en lille bitte usel, lille bitte usel gnist ud af dem her, hvis man sætter dem helt tæt sammen. Og det er den, at jeres venner eller veninder kan mærke, når de holder ved dem her. Forlæng dem selvfølgelig lidt. Ret sjov lille prank. Ganske, ganske, ganske uskadelig. Gør det til et drikkespil. Et eller andet. Det er helt sjovt.